Oh, oh, det er den er super spændende. Den der. Er det ikke det der? Begge dele her, det er vorflugen. Det der, det er sådan så den. Nej, nej, nej. Ui. Lær for fanden, det er sandt. Den der, det er unge. Lever under vand, der lever den de første 2 år. Og så på et eller andet tidspunkt, så kravler den op et af de der tagrør, I havde derovre. Og så kommer det voksne dyr, det kommer simpelthen ud af larven. Og så bliver det til sådan en flyvende insekt. Jeg tror ikke, hun spiser. Dræber dyrene. Nej, der har sådan en lille fin en her. Smukt. Så hvad kan I sige, når I har fundet sådan en der? Hvad kan I så sige om renheden? Hvad er det der for en? Så er det ren. Det er et godt tegn i hvert fald. Årsvis ren. Har du et bud på, hvad det er så? Så er det ikke hernede. Jamen, jeg tror også, det